En differentialligning er en ligning, hvor der indgår en eller flere afledede størrelser af en funktion. Det kunne være for eksempel y-mærke eller y-dobbeltmærke. Løsningen til en differentialligning er ikke et tal, ligesom vi kender fra andre ligninger. Løsningen er derimod en funktion. Og det vil sige, at hvis vi har en differentialligning, hvor der indgår y-mærke, jamen så vil y være løsning til den her differentialligning. Vi deler løsningen op i en partikulær løsning og en partikulær løsning, jamen det er en enkel løsning, der går igennem et bestemt punkt. Og så har vi samtlige løsninger. Og det er jo fordi, at en differentialligning har mere end én løsning. Vi kender jo også det her med en partikulær løsning og samtlige løsninger for integralregningen. Og der indgår jo også integralregning, når vi skal løse differentialligninger. En differentialligning har en orden, og det kommer helt an på, hvor mange gange vi har differentieret vores funktionsudtryk. For eksempel har den her differentialligning orden 1, fordi vi har et mærke på y. Den her differentialligning jamen det er en tredje ordens differentialligning, fordi vi kigger på, hvor y er differentieret flest gange. Selve notationen, jamen vi kan skrive en differentialligning på flere forskellige måder. Vi kan skrive den som y-mærke er lig med for eksempel 2y. Den samme differentialligning kunne vi skrive som dy dx er lig med 2y. Og endelig kunne vi skrive den som f mærke af x er lig med 2 gange f af x. I de her differentialligninger, jamen der har vi jo, at y og y her er løsningen, og her har vi, at f af x er løsningen. Men det er den samme differentialligning, der bare står på 3 forskellige måder. Mange differentialligninger kan være svære at løse, og har ikke en decideret løsningsformel. Derimod har vi et udtryk, vi kalder løsningskurve, fordi når en differentiallignings løsning er en funktion, jamen så kan vi jo også tegne grafen til den her funktion, og så kalder vi det en løsningskurve. Lad os prøve at tage et eksempel. Vi har her, at y-mærke er lig med x divideret med y. Hvis vi ikke sådan umiddelbart kan løse den her, jamen så kan vi ved hjælp af linjeelementer prøve at se, om vi ikke kan komme frem til en løsning. Vi kan tegne et koordinatsystem her. Og så kan vi jo prøve at sætte nogle forskellige værdier ind i vores linjeelement. Og vi husker jo på, at et linjeelement består både af en x- og en y-værdi og en y-mærkeværdi. Hvis vi nu tager 1,1, jamen så vil y-mærke være 1. Hvis vi tager 2,2, så vil y-mærke være 1 også. Hvis vi tager 3,3, så vil y-mærke stadig være 1. Hvis vi tager minus 1 og minus 1, så har vi stadig y-mærke af 1. Vi kunne så vælge minus 1 og 1, så er y-mærke minus 1. Og vi kunne tage 1 og minus 1, og y-mærke er minus 1. Og sådan kunne vi fortsætte i alle mulige punkter. Vi vil så kunne indtegne de her linjeelementer som sådan her små tangenter. Og det kunne vi fortsætte med. Og så vil vi få en hel masse små linjeelementer her. Vi vil få sådan en, og sådan en, og sådan en, og sådan en. Og så vil vi kunne forbinde nogle af de her linjeelementer og få en fornemmelse af,
vores løsning til den her differentialligning. Vi kan blandt andet se her, at y lig x var mulighed for en løsning, eller y lig minus x vil også kunne være en løsning til den her differentialligning. Nogle gange kommer vi også ud for, at vi gætter os frem til en løsning, og så må vi afprøve, om den løsning er rigtig. Vi kunne for eksempel undersøge, om f af x er lig med x gange ln til x er en løsning til den her differentialligning. Y mærke er lig y divideret med x plus 1. Og vi husker, at vores løsning jo er y. Og det vil sige, altså y og f af x skulle så være det samme her. Vi kan prøve det ved at regne venstre side af lighedstegnet ud og højre side af lighedstegnet ud med den her løsning. Og så, hvis det giver det samme, jamen så er det her løsning til den her differentialligning. Så lad os starte med at regne venstre side ud. Y mærke, og det er jo det samme som f mærke af x, hvis det her er en løsning. Hvis vi skal differentiere den her, jamen så skal vi bruge produktreglen. Og det vil sige, der får vi jo først x differentieret, det giver 1 gange ln til x udifferentieret plus x udifferentieret gange ln til x differentieret, og det giver jo en x'ende del. Og det her, det giver jo ln til x plus 1 for x gange en x'ende del giver jo 1. Så prøver vi at kigge på højre side af lighedstegnet. Og her står der jo y divideret med x plus 1, og vi sætter f af x ind på y's plads. Det vil sige, at det er x gange ln til x divideret med x plus 1. X divideret med x, det giver bare 1, så det her det giver ln til x plus 1. Og vi ser, at venstre side er lig med højre side, og derfor er det her en løsning til den her differentialligning. En differentialligning, der skrives på formen y mærke plus g af x gange y er lig med h af x, kaldes en lineær differentialligning af første orden. Her er g af x og h af x kontinuerte funktioner af x. Den her type differentialligning har en løsningsformel, som vi kalder Panser-formlen, og den er sådan rimelig kompliceret. Den siger nemlig, at y er lig med e opløftet i minus store g af x gange integral af h af x gange e opløftet i store g af x dx, hvor store g af x er stamfunktionen til lille g af x. Det kan godt være, at vi kan finde stamfunktionen til lille g af x, men at løse det her integral, det er mange gange ret kompliceret. Men i enkelte tilfælde kan vi bruge den, og vi har også nogle tilfælde, hvor for eksempel g af x og h af x er konstantled, og derfor bliver det så lidt mere nemt at løse sådan en ligning. Så lad os prøve at se, hvis vi siger, at g af x er lig med a, som er en konstant, og h af x er lig med b, er ligeledes en konstant, jamen så kan vi omskrive vores differentialligning som y mærke er lig med b minus a af y. Den her differentialligning, jamen den har løsningen y er lig med b divideret med a plus c gange e i minus a x'ene. Det vil jeg bevise nu. Jamen, vi starter jo med at have y mærke er lig med b minus a i x'ene. Og det er jo så ens betydende med, at y mærke plus ay er lig med b. Så får vi den idé at gange med e opløftet i ax'ene, sådan så vi får y mærke gange e opløftet i ax'ene, og det gør vi på alle leddene, plus ay gange e i ax'ene er lig med b gange e i ax'ene. Og det må vi jo godt. Det, der står på venstre side, det svarer faktisk til y gange e i ax'ene differentieret.
Og det kan vi vise, at det passer ved hjælp af produktreglen. Vi skal lige have skrevet højre side også. Fordi hvis vi bruger produktreglen på den her parentes her, jamen så får vi y-mærke gange det næste udifferentierede af x, og så plus y gange det her differentieret, og det er jo a gange e i ax. Og det er jo fuldstændig det, vi har stående her. Vi kan se, det der står her, det svarer til det første led her, og det der står her, der står ay, der står godt nok ya, men faktorernes rækkefølge er vilkårlig, så det passer altså det, vi har stående her. Det vi gør nu, jamen det er, at vi integrerer på begge sider af lighedstegnet. Så vi tager integralet af den her parentes, y gange a i x'ene, det er x, og det er lig med integralet af b gange e i ax, det er x. Jamen integral og differentiering, det går jo ud med hinanden. Så her har vi, at y gange e i ax er lig med, og herover på højre side, jamen der har vi jo konstanten stående her, gange, og integralet af e i ax'ene, det er jo en a-del gange e i ax, og så plus en konstant. Vi kan nu dividere med e i ax'ene på begge sider af lighedstegnet. Så får vi, at y er lig med b divideret med a, som vi har stående her, og e i ax'ene forsvinder jo her, plus c gange, eller c divideret med e i ax'ene. Og det er jo det samme som b divideret med a plus c gange e i minus ax'ene, og det var jo lige nøjagtigt det, jeg skulle vise her. Lad os se på et eksempel. Det kunne være afkøling af kaffe eller en anden væske. Den kan beskrives ved hjælp af differentialligningen. Det er t, det er t, det store t, det lille t er lig med 0,70 minus 0,035 gange t. Og store t, det er temperaturen, og lille t, det er tiden. De her konstanter, vi har stående her, jamen de er afhængige af, hvilket materiale vores kaffe eller væske er i, og god isoleringsevnen er. Jamen vi kan se, at den her differentialligning svarer til den, vi har stående her. Y-mærke, det er jo det t, det t. B er lig med 0,7, og A er lig med 0,035. Den her ligning, jamen den har jo løsningen t er lig med b over a, det vil sige 0,70 divideret med 0,035, og så plus c gange e opløftet i minus 0,035 gange t. Og jamen, det kan vi jo reducere til 20 plus c gange e i minus 0,035 t. Vi kan se her, at det er jo en forskudt eksponentiel funktion, og at de 20, jamen det svarer jo til rumtemperaturen i det lokale, hvor kaffen står. Vi kan udregne den her konstanten c, for det her det er jo den fuldstændige løsning. Hvis vi nu siger, at til tiden 0, jamen der var temperaturen 90 grader. Kaffens temperatur var 90 grader. Det kan vi så indsætte her. Så får vi, at 90 er lig med 20 plus c gange
e i minus 0,035 gange 0. Det her, det giver jo 1. Jamen så står der jo, at 90 er lig med 20 plus c, og det vil altså sige, at c er lig med 70. Vores differential løsning til differentialligningen kommer så til at hedde 20 plus 70 gange e opløftet i minus 0,035 gange t, og det er jo en partikulær løsning. Jeg vil slutte af med at vise, hvordan vi kan bruge panserformlen til at løse en differentialligning af den her type her. Vi har et eksempel her, hvor vi har y-mærke plus en x-del af y er lig med x, og x skal være større end 0. Vi kan se her, at g af x er lig med en x-del, og h af x er lig med x. For at bruge panserformlen, så vil jeg starte med at finde store g af x, altså stamfunktionen til g af x. Og det er jo lig med integralet af en x-del dx, og det er jo så lig med ln til x, og jeg behøver ikke at sætte numerisk tegn omkring x, da x er større end 0. Nu kan jeg så indsætte det her i panserformlen, og så får jeg y er lig med e opløftet i minus lnx gange integralet af h af x, som er x, gange e opløftet i ln til x dx. Det, der står her, jamen det er jo det samme som en x-del, fordi e og ln til x, de ophæver hinanden, og da vi har minus foran her, jamen så bliver det en x-del. Og så skal vi gange med x, integralet af x, gange og e opløftet i ln til x, det er jo så også x, dx. Og det vil sige, at det er altså y er lig med en x-del, gange integralet af x i anden dx, og integralet af x i anden dx, det er jo lig med en tredjedel x i tredje plus en eller anden konstant. Jamen ganger vi en x-del ind i parentesen, så får vi, at y er lig med en tredjedel x i anden plus c gange en x-del. Og det er altså vores fuldstændige løsning til den her differentialligning, altså y-mærke plus en x-del gange y er lig med x.